Jeg rammer ham direkte i bøtten. Bøtten? Lige på kysthøjde. Nu står han og pisser med napalm. For helvede, jeg kan ikke holde til at spille mere. mest dig med Maniac. Nu kommer du fandme ned. Nu kommer du fandme ned derfra. Du er helt heroppe lige nu. Det er altid. Men Prøv lige at høre, hvor stille min stemme er, når jeg siger det. Jeg er helt... jeg kan slet ikke falde ned, når jeg først er kommet her. Nej, så det er faktisk ikke noget med mig at gøre det her. Jeg er fuldstændig afslappet. Hvis jeg er mere afslappet, så skider jeg bukser. Okay, men jeg skal vælge en af jer at køre med. Det er ikke ret den bedste, der går. Nej, jeg ved godt, hvad valget er. Ja, lige nøjagtigt. Sådan. Men nu kan jeg ikke skyde med bazooka. Du kan fandme heller ikke køre lige. Jo, det går fint på det Senges. Nøj, det er vildt. Han kører så ringe. Det er helt vildt. Det er sindssygt. Ej, jeg bliver køresyg det her. Min mom for satan. Ja, det kan min forkølelse ikke holde til. Eller mine mavemuskler. Så, nu går det galt. For satan, mand. Det er så forkølet, mand. Jeg kan Det er dumt, det her. hold kæft, indtil næste krig. Ja, men så plejer det overhovedet ikke at være. Det er for satan, mand. Jeg sidder af 2 minutter. Det er fordi min stemme, den er bare helt, ikke knækker helt lavt. For satan, i helvede, mand. Gider vi tage den, der er her? Kæft, jeg har fået ondt i hovedet nu, mand. Jeg har så sygt ondt i min mave. Det er Nutella. Min mave trækker sig bare sammen, og min bil skal stå op. Det er alt det der brune creme, vi bruger og sluger, mand. Nej,